Hvorfor er der så lidt internet inde i stuen? Det er en sætning, man kan høre fra sin 7-årige datter, som er vældig teknologibevidst, når ikke nettet i huset fungerer ordentligt. Og når jeg hører de ord, så ved jeg, at routeren, der er blevet sat op, ikke er 100% optimal. Her er mit første kig på Netgear Nighthawk-routeren. Det her sag. Ifølge Netgear, verdens første router med Wi-Fi 6E. Inden vi helt starter, så husk, at hvis du gerne vil have mange flere videoer på dansk om ny teknologi, så like og subscribe til kanalen. Det her, det er en standalone Wi-Fi router. Den skal derfor placeres centralt i boligen for at fungere optimalt. Og her i huset har det faktisk været lidt af et problem, for placerer jeg sådan en sag her ude i teknikrummet den vej, ja, så er det altså svært at få dækning i resten af huset den vej. Når det er sagt, så er svartiderne og hastigheden og den generelle oplevelse af internetforbindelsen fra den her Netgear router rigtig god, så længe man er inden for routerens dækningsområde. Og her kommer et tip, for det er lige præcis det, som nogle gange er problemet, når rigtig mange mennesker forsøger at etablere trådløst internet i hjemmet. De tager sådan en router her, som de synes ser vildt fancy og flot ud ude i elektronikforretningen, køber den hjem, fordi der står en hel masse smarte ord på æsken, og når de så kommer hjem, så placerer de den i et kosteskab bagerst i huset, eller nede i kælderen, eller et andet sted, der ikke er optimalt. Det er ikke måden at gøre det på. En router af den her slags, den skal du lære at elske, og den skal du lære at placere midt i hjemmet, så den har mulighed for at dække hele hjemmet. Modellen RAXE500 understøtter alle moderne Wi-Fi-standarder, inklusive den nye Wi-Fi 6E-standard. Jeg skal ikke trætte dig med alle de tekniske forskelle på de forskellige Wi-Fi-standarder, men du skal blot vide, at routeren den giver dig tre forskellige internetforbindelsesmuligheder, således at du kan tilslutte de enheder, du har på den forbindelse, den teknologi, som passer præcis til netop den enhed, som du gerne vil have online. Og heldigvis har Netgear tænkt sig om, da de lavede routeren her. For selvom du placerer dit gamle smart TV på 2,4 GHz Wi-Fi, så kan du stadig kommunikere med fjernsynet via f.eks. Chromecast fra en enhed, der kører på Wi-Fi 6 eller Wi-Fi 6E. Ifølge Netgear så har det nye 6 GHz frekvensbånd op mod 200% mere spektrum end tidligere standarder, og det skulle give en ultra low latency og gøre routeren her ganske velegnet til streaming og gaming, trådløst ved at mærke. Og hvis ikke du lige er typen, der synes, at alting skal på Wi-Fi, så er der heldigvis masser af forbindelser bagpå. Netgear de oplyser, at de har cybersikkerhed indbygget direkte i routeren, såkaldt Armor cybersikkerhed fra Bitdefender. Og det som det gør, er at sortere den farlige trafik direkte i routeren, inden den når ind på netværket, og dermed er ens lokale enheder bedre beskyttet mod snask udefra. Det er voldsomt genialt. Lige bortset fra, at routeren her jo heller ikke er helt gratis, og at den her Armor-platform, den koster penge at få adgang til efter prøveperioden. Det synes jeg helt ærligt er for dårligt. Det kunne man godt inkludere i routeren som en del af standardprisen. Det her det er en router, du kigger efter, hvis du er super entusiast og gerne vil have den mest optimale router til gaming og streaming. Og at du har muligheden for at placere routeren sådan inden for der, hvor du skal bruge signalet fra routeren eller portene bagpå. Og så skal du samtidig være typen, der har fuldstændig styr på, hvilke af dine enheder, der kan køre Wi-Fi 6, Wi-Fi 6E eller nogle af de andre standarder. Hvis du derimod vil have en mere all-round router, der dækker hele hjemmet via såkaldt mesh-netværk, så er det den her, du skal have fat på. Måske. Det er i hvert fald et bud. Den er også fra Netgear. Og så er den samtidig mulighed for 5G SIM-kort i routeren, så der er en backup-forbindelse. Det tror jeg, der er mange, der vil sætte pris på. Den kigger vi på i en anden video. Tusind tak, fordi du så med. Husk at like videoen og subscribe til kanalen, så du får besked, når der kommer nye tech-videoer på dansk.